og velkommen. Det er tirsdag, og det betyder Tinder-tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller lukke en samtale på. Du lyder fandme dejlig. Jeg mener, wuff. Miau, miau. Waf, waf. Miau. Wow. Kan du så ikke? Savle, savle. Wuff. Ej, hvor er det fedt, hun bare spiller med. Miau, miau. De er jo skabt for hinanden, bortset fra det, hun og kat. Tillykke, Aldina. Du har vundet spillet. Besvar med dit nummer, for at gøre krav på din præmie. Det er meget god. Hva? Synes jeg er meget sødt. Tror du, han har en præmie? Det har han nok. Altså, hun skal slutte den af på ham eller hvad? Det er ikke en præmie. Eller du får pik af mig. Det er ikke en præmie. Hej, Nana. Hej, Nikolaj. Hvor er du fra? Havnen. Ses. Nå, det gad han ikke. Kan vi også blive enige om at stoppe med at lave hvor du fra referencer vi 2016? Nej! Stop nu. Ses. Jeg tror lige, vi to har lavet en baby. Vent, hvad? Jeg kom lige så hårdt på min skærm, at jeg tror, jeg befrugter dig gennem mobilen. Ej. Damn. Ret intenst. Jeg er ret vild med navnet Birk, hvis det bliver en dreng. Ej, what? Der er en, der har set Ronja Røverdatter. Det kan godt være. Nå, jeg skal sige... Nå! Uanset køn, kan jeg bedre lide navnet Abort. Nå! Ja, du ikke. Det er jo lidt dårligt. Der er ikke noget navn, der er Abort. Ej, det er da... Men det med Birk, det er et godt navn. Det kan jeg godt lide. Ja. Ronja Røverdatter og Birk. Så sådan skal det være sådan en lys Christoffer krøllet. Så du ikke noget med en fyr, han kommer igennem skærmen og gør dig gravid, og så får det navnet der Birk. Er lige blevet stoppet på cykel af politiet for at køre uden hænder og bruge mobiltelefonen på samme tid. Jeg var ved at få en bøde, men jeg forklarede politimanden om Tinder og viste ham dit billede. Jeg slap for bøden, han sagde, så må du hellere få hendes nummer. Hvis det er en rigtig besked, er det faktisk meget sjovt, men det er så meget copy-paste. Jeg tror ikke, det er bare sådan noget. Jeg tror ikke helt, den passer, vil jeg sige. Men den er ikke meget sød. Det skal jo ikke undre mig, om der er nogen politibetjente derude, der gerne vil gøre den forskel. Jeg bruger Tinder. Du bruger Tinder. Jeg vil have sex. Og du vil også have sex. Hvorfor ikke have sex? Og derfor skal vi ikke have sex. Se så. Altså, han har jo faktisk en pointe. Jeg kan godt forstå, at mænd tænker sådan. Men problemet er, at... Piger vil jo gerne have forhold, date, kys, kram og så også sex. Det er noget med en kop kaffe inden og sådan, ikke? Og kop kaffe, ja. Og det lyder som om det er sådan en byttehandel. Ja. Vidste du godt, at hvis man har en tissemand på 18 cm og bare knaller på fuld skrue i 10 minutter, 1-2 stød i minuttet, så har man fået 2,18 km pik lige i fissen. Ej. Nej, prik, prik, prik. Det ved du nu. Men 1-2 stød i minuttet, det er godt nok også langsomt. Det er sådan her. Og så går der måske et halvt minut, og så... Er det ikke meget hurtigt? Er du klar? Altid. Tid og sted. 00:10 København H. Hvor vil I hovedbanegården? Det er jeg kaldet. Du spurgte. Det har du så ret i. Forventede faktisk et navn på en eller anden bar. Nå. Og troede, vi skulle knalde. Du er da godt nok pervers, Michaela. Men jo, det kan vi da godt. Det er det, jeg bruger Tinder til. Fedt. Sex er også nice. Tid og sted at knalde den her gang. Altså hende her, hun er ikke bare drømmepigen for fyr og patenter? Jo, det er lige som hun bare gerne knalde. Vi springer kaffen eller cocktailen over, og så mødes vi bare på hovedbanegården og tager hjem går ud fra. Ja, det er det, jeg stoppede ved, for jeg synes, det var lidt mærkeligt, at man skal knalde på hovedbanegården. Ja, der er mange elevatorer, kan man sige. Men altså, ej, det var bare for sjovt. Det var fordi, jeg prøvede at være sjovt. Hvis jeg giver aftensmad, giver du så morgenmad? Det kommer så an på, hvad aftensmaden så står på. Mig. Bum. Bum. Det er friskt. Pick, please. Hvad? Jeg vil have din penis. Lem. Pick. Forstår du? Jeg er helt seriøs. Hva? Folk skal også lade være med at sige, forstår du, når det er så simpelt, det de siger. Sådan, ja, jeg forstår godt, du vil have. Altså, du har sagt det på 4 forskellige måder nu. Hej, skat. Hej, bae. Hvor og hvornår? Nu og her. Er på vej. Godt. Men der er et problem. Hvad så? Jeg bløder som en flodhest. Altså ud af kussen. Du ved, mens... Ej, jeg kunne ikke forestille mig noget, der var mere tynd op. Altså først flodhest, og så bløder ud af kussen. Det var alt for Tinder tirsdag. Husk at sende ind, hvis du er i en sjov samtale. Woof. Var det godt? Jeg tror, vi lige... Jeg tror ikke. Jeg kan godt mærke, det er tørre, men... Ej, det siger de sgu da.
fuld skrue i minuttet. Er det 10 minutter? Fuld skrue, 1-2 gange i minuttet. Det bliver sådan, hvis det så skal være, så skal det være sådan her. Ja, come on baby, light my fire. Det var alt for Tinder tirsdag. Nej, jeg ved ikke. Det bliver bare så Lego-agtigt. Det lærer dem selv. Okay. Det var alt for Tinder tirsdag. Det var alt for Tinder. Ja, sådan gør det. Okay. Det var alt for Tinder tirsdag. Husk at sende ind. Det er totalt. Du virker så